Det er fortsat den 16. august 2018. Klokken den er cirka 18:22. Og noget af det allervigtigste, jeg kommer til at optage, det er det her. Jeg var inde på det før, og det drejer sig om min indberetning i 2014 af ulovlige forhold, der foregik under overlæge Egil Rostrup, og det staves E-G-I-L-L, og så Rostrup. I øvrigt sådan i familie med en berømt journalist, Ask Rostrup. Det var bare lige en sidebemærkning, men det jeg indgav den anmeldelse i 2014, og jeg har rykket omkring den der anmeldelse flere gange, og jeg har i den forbindelse naturligvis indsendt dokumentation og materiale, der har godt gjort, at jeg har haft ret. Som man måske kan se, så er det endelig efter cirka 4 år lykkedes datatilsynet at komme en afgørelse i sagen. Her står der publiceret den 12.3.18, og denne afgørelse fylder cirka 5 af 4 sider i det her format. Man kan gå ind på datatilsynets hjemmeside og så selv finde den frem. Det forholder sig sådan, at jeg ikke fik nogen meddeling om, at datatilsynet havde behandlet min påklage af de forhold, der foregik dengang under FI Unit og Egil Rostrup på Glostrup Hospital. Så de fortalte mig det ikke. Jeg opdagede det ved et tilfælde. Det har betydet, det er meget uheldigt, at Egil Rostrup i maj 2018 har kunne sidde og lyve, regelret lyve i Glostrup Byret omkring netop det her forhold her, uden at jeg kunne gøre nogle indsigelser, fordi jeg jo ikke var bekendt med, at datatilsynet havde lavet den her afgørelse, der gav mig ret. Efterfølgende kontaktede jeg jo datatilsynet telefonisk og spurgte decideret, efter selvfølgelig at have talt lidt frem og tilbage, spurgte de sted om, jamen så var det mig, der havde ret. Og ikke fordi jeg er retshaverisk, men igen, det er meget vigtigt for mig at selvfølgelig at få det bekræftet. Og ja, det var det, sagde vedkommende for datatilsynet. Det er, ja, det er jo noget, jeg har optaget. Udover det, så udbad jeg mig om aktindsigt for datatilsynet umiddelbart efter, og jeg fik tilsendt, hold nu fast, over en rapport, der fyldte over 100 sider, hvor man havde brugt, jeg ved ikke hvor mange 100.000 kroner det koster at udfærdige en sådan rapport. Men det havde man altså gjort, og igen var det ligesom mig, der havde fat i den lange ende. Det var mig, der havde ret. Så igen var det heller ikke noget, jeg var blevet varskuet om af datatilsynet selv, men noget, jeg selv skulle finde ud af. Alt det her, det er noget, som igen beviser, at Egil Rostrup er en banal svindler og charlatan, og at han har brudt både juridiske og lægeetiske regler i et eklatant omfang. Se, nu skal jeg gøre det hurtigt. I 2016, der fortalte jeg min daværende praktiserende læge, Camilla Elvekær fra City Doctors, om de her data her, om de forhold, der eksisterede på Glostrup Hospital. Og grunden til, at jeg gjorde det, det var fordi, at jeg ville have hende til at ændre en såkaldt mulighedserklæring, hun har lavet. En mulighedserklæring, der simpelthen ikke var gyldig, og som gjorde, at jeg
ikke kunne komme ud på arbejdsmarkedet. Kort fortalt, så var den her mulighedserklæring noget, hun og jeg var tvunget til at udfylde af onkologisk afdeling på Rigshospitalet af daværende klinikchef Hans van der Maase, og jeg staver M-A-A-S-E. Jeg ved godt, det er lidt et sidespring, men hold tungen lige i munden og følg med her. Den her mulighedserklæring var noget, der var blevet tvunget, eller påtvunget os til at blive lavet, fordi man, som jeg før nævnte, ikke ville have, at jeg skulle fortsætte på afdelingen, fordi at jeg havde overskrevet 5-årsreglen. Det vil sige, at Ikkel Rostrup havde overskrevet 5-årsreglen på mine vegne. Selv ikke på Rigshospitalet kan man kassere folk uden en eller anden form for begrundelse, falsk eller ej. Så de skulle bruge mulighedserklæringer, det fik de, og det var noget, jeg ikke engang husker, hvad der stod, for det var en eller to linjer, noget med stress eller sådan noget. Okay, nu vender vi tilbage igen, og jeg beklager, at det er lidt rodet. Nu er det gået et halvt år efter, at den her mulighedserklæring er blevet udfærdiget. Rigshospitalet har deres i citationstegn alibi for at have kasseret, at have kasseret mig. Men jeg sidder og kigger ud i luften, og min tilværelse, den er jo smuldret lægefaget af mit liv. Jeg har heldigvis nogle usædvanlige fantastiske venner, og jeg har en stor bekendtskabskreds, som jeg ser stort set hver dag i den periode. Så, og der er ikke nogen, der har bemærket noget som helst abnormt ved min personlighed eller min gøren og laden i øvrigt. Ikke desto mindre, ja, jeg vil arbejde, selvfølgelig vil jeg det. Altså, jeg har knoklet 15 år for at nå dertil, hvor jeg var nået. Jeg havde forsket, og jeg lå fagligt og klinisk bedre end gennemsnittet. Ikke meget bedre, men helt klart bedre end gennemsnittet. Derfor kunne jeg ikke bare sidde et halvt år og stige ud i luften og lade som ingenting. Specielt ikke, når der ikke var nogen grund til, at jeg skulle gøre det. Jeg var ikke stresset på nogen som helst måde. Altså, så kommer vi tilbage til mit besøg hos Camilla Elvekær, fordi at hun kunne omgøre den her mulighedserklæring meget nemt. Da jeg kommer op til hende, der er klokken 18.00, det er den 1.6.16, og ikke overraskende for Camilla Elvekær, så fremstår hun voldsomt stresset, irritabel, sådan, hun er rødmosset, kender og meget forvirret osv. Jeg er sgu lidt påvirket, jeg er lidt ked af det, fordi det er hårdt at skulle sidde og lave ingenting i et halvt år. Jeg fortæller hende det her med mulighedserklæringen, og i den sammenhæng, der er det, at vi kommer til at tale om den her Google-kalender, blandt andet, og alle de andre fadæser, der foregik ude i Glostrup. Og det kort lange er, at Camilla Elvekær simpelthen er, og nu må I undskylde med sprog, så ualmindelig stupid, at hun ikke forstår det, jeg siger til hende. Hun fatter simpelthen ikke, hvad det er, jeg fortæller omkring persondataloven, og at den er blevet brudt. Det, hun tror, det er, at jeg er blevet psykotisk, ikke nok med det. Hun siger til mig simpelthen, at kvæg det med de data, du fortæller mig om, synes jeg og mener jeg, at du er psykotisk, og jeg vil tvangsindlægge dig på røde papirer, det vil sige akut med politiets hjælp, her og nu, medmindre du selv opsøger psykiatrisk skadestue. Det kom som et chok for mig, altså som et lyn fra en klar himmel. Det havde jeg overhovedet ikke regnet med, overhovedet ikke. Specielt ikke fordi, jeg kunne jo vise hende de her data, som eksisterede. Altså, hun troede ikke på, at de eksisterede. Hun troede ikke på det. Og jeg kunne vise hende det, og hun var ikke interesseret i det. Til gengæld var hun villig til at lade et overgreb mod mig finde sted, som var fuldstændig uberettiget.
Hvis man skal indlægges på røde papirer, så skal man ifølge loven være til fare for sig selv eller andre. Og det skal man altså være akut. Og så skal man være psykotisk, det vil sige sindssyg samtidig. Jeg var selvfølgelig ingen af delene. Det siger sig selv. Jeg kom op for at få ændret i en simpel erklæring. Og så siger hun det her til mig. Fuldstændig grotesk. Og igen, jeg fik et chok. Jeg fortalte hende, at jeg havde absolut ikke tænkt mig at kunne løbe for psykiatrisk skadestue. For hvad pokker skulle det hjælpe? Hvad? Altså hvad? Det er en grotesk beslutning, Camilla Elbekær, hun traf. Så jeg havde bare tænkt mig at gå hjem. Og det gjorde jeg så. Og så gjorde jeg det, som jeg gjorde på det tidspunkt. Det var om sommeren. Jeg havsvømmede og talte med mine venner og så videre. Og du ved. Og ja, så skete der ikke mere ind til dagen efter. Fordi Camilla Elbekær, hun må have vidst, at hun havde dummet sig så gevaldigt meget. Så hun har udfattet det, der hedder gule papirer, som er et andet kriterie. Man skal stadig være sindssyg, men man skal også være behandlingskrævende. Altså udsigten til en varig bedring af ens tilstand, den skal altså... Det skal altså berettige, at man udfører de her gule papirer, så man kan tvinge folk til at blive indlagt på psykiatrisk lukket afdeling til medicinsk behandling, hvis man altså er psykotisk eller en ligestillet tilstand. Se, nu var jeg jo ikke psykotisk. Jeg har aldrig været psykotisk, hverken før eller siden, og jeg havde fortalt til hende om nogle faktuelle forhold. Alligevel så havde hun lavet den her erklæring. Og i den erklæring, der havde hun skrevet flere løgne, altså regelret løgne, ikke bare usandheder, eller noget, hun har skrevet på baggrund af uvidenhed, men løgne. Og det viser jeg lige om lidt. Men noget af det, der fyldte allermest, var igen de her data, altså eksistensen af data. Ikke indholdet, men eksistensen af data. Så blev jeg ellers tvangsindlagt ved, at jeg var ude og havsvømme, og så havde jeg taget en middagslur. Så kom der to civilklædte betjente, Anders og Katrine, den ene større end den anden, med hånden på pistolskæftet, og tvang mig med. Og jeg var overhovedet ikke på nogen som helst måde tilnærmelsesvis sindssyg. Jeg var ikke affektpræget, jeg var ikke noget som helst andet end bare træt, fordi jeg var ude og dyrke motion. Men som de ganske rigtigt sagde til mig, det var jo ikke op til dem at vurdere. Jeg kom ud på Bispebjerg Hospital, hvor at det var fredag, så den uduelige forvagt, altså den yngre læge, der var der, hun kunne heller ikke vurdere situationen, fordi der var jo ikke noget at komme efter. Så hun ringede til sin overlæge, der var derhjemme, og da jeg selv har arbejdet som læge og medicinstuderende i psykiatrien i over et år, fået 12 psykiatri, så havde jeg udmærket, hvordan proceduren er. Og den var jo også sådan, at den overlæge, der sad derhjemme, bare sagde, ja, men vi beholder ham bare weekenden over, under tvang, og så kan vi vurdere ham på mandag. Det var det, der skete. Og i løbet af weekenden skulle jeg snakke med en overlæge. Og det siger jeg, og jeg vil håbe, at han anlægger en jury mod mig, verdens mest klamme, fagligt og moralsk inferior person, Troelsen. Han kunne heller ikke begrunde, hvorfor jeg skulle være psykotisk, fordi der var jo ikke nogen tegn på, at jeg var psykotisk. Der var de her data her, dem kunne jeg jo ikke vise ham på det tidspunkt. Fordi jeg havde jo ikke en computer med, jo, for pokker. Altså, og de data, jeg taler om, det er dem, I kan se her. Det er altså blandt andet Google-kalenderen, men ikke kun det. Det endte med, at han begrundede, at jeg skulle være sindssyg med, at jeg talte om, at Egil Rostrup havde forsaget, at jeg havde overskrevet den her såkaldte 5-årsregel. Og nu, det var en lille kunstpause her, ikke?
For det kan altså det altså hvordan kan jeg sige noget til det? Hver tænkende menneske ved jo godt, at det er en absurditet og en dårlig undskyldning for Troels Thomsens vedkommende. Men så ringe en læge er Troels Thomsen altså. Så blev jeg kort efter overflyttet, sådan er logistikken, til Rigshospitalet fra Bispebjerg til Thorsten Bjørn Jacobsen, formand for Dansk Psykiatrisk Selskab. Igen, jeg havde på intet tidspunkt modtaget nogen form for medicin. Jeg havde ikke modtaget antipsykotisk medicin eller noget andet medicin. Det havde jeg ikke, fordi jeg jo ikke var psykotisk, fordi det var en fejl. Men så taler jeg med den læge, der er, hun hedder Yvonne Winkler, særdeles faglig uegnet som læge. Men dog var hun i stand til at vurdere, at jeg kunne gå hjem, simpelthen. Fordi der jo ikke var noget at komme efter. Jeg var jo psykotisk. Der var intet at sætte fingeren på. Jeg var helt normal, ligesom jeg er nu. Så klar var jeg på alle måder. Og lige om lidt skal jeg forklare, hvad psykosebegrebet egentlig er. Så jeg fik lov til at gå hjem. Og det var sådan set det. Men nu var jeg så stemplet. Og udover det utrolig ubehagelige overgreb, som Camilla Elvekær var skyldig i, på grund af hendes egen dumhed og sadisme, fordi hun var virkelig ubehagelig, og det er hun stadigvæk. Jamen altså, udover det, så var jeg selvfølgelig stigmatiseret og stemplet fra nu af. Det vil sige, at Sundhedsstyrelsen, de kastede sig over mig, som fluer gør over ekskrementer simpelthen, ikke? For nu er de endelig fået ind i nettet. Problemet var bare, at jeg havde ret. Jeg var ikke psykotisk og havde aldrig været det, og igen skal jeg understrege, at der var ikke én dag, hvor jeg ikke var sammen med andre mennesker, som på ingen måde opfattede mig som igen tilnærmelsesvis psykotisk eller på nogen som helst anden mærkelig måde eller façon, hvilket igen bare taler imod den fejlbehandling og fejlslutning, Camilla Elvekær hun tog. Nu var det jo sådan, at siden jeg var kommet ind i systemet og var blevet stigmatiseret, og Thorsten Bjørn Jacobsen ikke engang gad at se de data, jeg nu havde mulighed for at vise ham, han gad ikke at se det. Igen en lille kunstpause. Det viser, hvor ringe han er. Så var det sådan, at kravet var nu, at jeg skulle ud i distriktspsykiatrien for at få behandling. Men igen, der var jo ikke noget behandlet for helvede. Hvorfor skulle jeg ud i distriktspsykiatrien? Dem, der er i distriktspsykiatrien, det er altså kronisk svært psykisk syge medborgere, der har behov for hjælp til selv de mindste ting i hverdagen. Hvorfor pokker skulle jeg derud? Jeg havde jo ingen problemer. Mit problem var Camilla Elvekærs fejlslutning, som ikke bare var fordi hun var dum eller uintelligent, men det beroede også på en vis form for sadisme og ond vilje. Det må det have gjort. Simpelthen. Så der gik jeg derude, og der blev stigmatiseret, og der fik jeg forbud mod arbejde, fordi man kan ikke lade en psykotisk person arbejde. På trods af, at ingen på noget tidspunkt hørte efter, hvad jeg sagde, eller tog stilling til de, hvad lad os bare kalde det, beviser, som jeg fremlagde. Sådan ødelægger man et andet menneskes liv, og det var det, der skete. Det var sådan, Camilla Elvekær ødelagde mit liv. Men der var selvfølgelig også de andre personer, jeg nævnte. De kunne have grebet ind og stoppet den her vanvittige person, Camilla Elvekær. Det gjorde de bare ikke.
Okay. Jeg ved godt, at det er lidt usammenhængende, men det er altså også svært for mig, fordi jeg laver ikke noget manuskript, jeg er forberedt. Jeg taler frit fra leveren, når jeg laver det her, ikke? Jeg har aldrig fået antipsykosemedicin. Sjovt nok, fordi jeg ikke er psykotisk, men det jeg mener med det er, at man kan ikke være psykotisk og så ikke få medicin, og så alligevel fungere så godt, som jeg gør, og jeg fungerer ret godt. Jeg har et fremragende funktionsniveau. Man kan ikke gøre de ting, jeg gør, hvis man er psykotisk. Det er umuligt. Der er så mange banale logiske faktorer, der tæller imod, at jeg skulle have været psykotisk eller er psykotisk. Alligevel så tvinger og, eller vil tvinge, eller alligevel så vil Sundhedsstyrelsen tvinge mig til at gå i. Det vil tvinge mig til at indtage antipsykotisk behandling. Og det her, det er helt uhørt. Det er ikke sket siden Sovjetunionens sammenbrud, at man har tvunget raske medborgere, der har været kritiske eller haft ret, til at undergå en så ødelæggende behandlingsform, som antipsykotisk medicin nogle gange er. Og det vil jo ikke hjælpe på mig, fordi at jeg ikke er psykotisk. Hvad skulle ændres? Som I kan se her, sort på hvidt, havde jeg ret. Der er lavet en rapport på over 100 sider, der giver mig ret. Skulle den forsvinde, hvis jeg fik antipsykotisk medicin? Nej. Selv Sundhedsstyrelsen kan ikke lave om på virkeligheden, og virkeligheden var på min side. Okay. Nu står jeg i en situation, hvor som sagt, jeg er stemplet som psykotisk, uden at jeg er det. Der er aldrig nogen mennesker, jeg har tilbragt tid sammen med, der som sagt har opfattet mig tilnærmelsesvis psykotisk eller bare afvigende, hvad går adfærd på nogen måde. Jeg er ikke psykisk syg. Til gengæld så er min tilværelse fuldstændig ødelagt på grund af initielt Camilla Elvekær og så også Troels Truesen. Nu skal jeg så have en behandlingsstop på 5 år, hvor jeg skal tvinges til at indtage antipsykotisk medicin. Det er ligesom i den værste film, man kan se i Hollywood, hvor raske mennesker bliver tvunget til at blive grøntsager, undskyld udtrykket, for det gør man, når man får hardcore antipsykotisk medicin. Selvom de ikke fejler noget, der berettiger den her medicinering. Altså, hvorfor kan I ikke se det? Jeg forstår ikke, hvorfor er der ikke er nogen, der kan se, hvor grotesk og hvor grælt det her er. Hvorfor er der ikke nogen myndigheder, der har råbt vagt ved gevær? Men nu er den gode nyhed jo, at datatilsynet har brugt 100.000 vis af kroner på at give mig ret. Det er det største, noget af det største, der er sket. Derfor skal det her spredes ud over alt. Fordi hvis jeg er paranoid og psykotisk, så er datatilsynet også paranoid og psykotisk. Og det er de ikke, og det er jeg heller ikke. Nu prøver Camilla Elvekær desperat at dække over de modbydeligheder, hun er skyldig i. Og jeg kan ikke beskrive med ord, hvor forfærdeligt det har været. Det konsekvensen af det, hun har udsat mig for, har været. Det har været så ualmindeligt modbydeligt. Og jeg har ikke turde henvende mig til nogen som helst læge af frygt for at blive tvangsindlagt. Helt konkret henvendte jeg mig til Malene Rabeck, min nuværende praktiserende læge, for 2 år siden. Fordi jeg havde det en smule, jeg var lidt ked af det over min situation. Og hun truede mig ved tvangsindlæggelse, på trods af, at jeg ikke var suicidalt truet. Der var ikke nogen indikation for det. Jeg fortalte til om de her data, og hun fortalte mig, at hov, du er paranoid. Hun tog fejl jo. Men den, eller de episoder gjorde så, at jeg ikke har tur at henvende mig til nogen læger i de sidste, 2 år. Fordi at jeg på sin vis altid er stigmatiseret, selvom jeg har ret, og selvom de personer, jeg har nævnt, tog fejl. Hvorfor har de her personer ikke gået ud og taget afstand fra det, de sagde? Det ville være så ufatteligt nemt for dem at gøre.
Men i stedet for, fordi at de er så modbydelige svin, som tilfældet er, så er de bare forholdt sig tavse. Nu skal jeg til at skynde mig lidt. Jo, fordi jeg selvfølgelig ikke var psykotisk, så er det klart, så kan man kan anke sådan en tvangsindlæggelse, når den er uberettiget, hvilket den var i mit tilfælde. Desværre så fik jeg afslag både i det lokale råd og i byretten, hvor ikke mindre end Thorsten Bjørn Jakobsen, formand for Dansk Psykiatrisk Selskab, var min modpart. Der tabte jeg, og der er to ting at sige om det. 1. Thorsten Bjørn Jakobsen har talt usandt i en dansk ret. Det må være strafbart. Jeg ved, om det er med vilje, eller fordi manden simpelthen ikke har sat sig ind i sagerne, det ved jeg ikke. Men kort fortalt, så er Thorsten Bjørn Jakobsen løjet i en dansk ret til min skade. Hvad er det, retten kigger på? Retten kigger selvfølgelig ikke på indholdet. Retten kigger på, om den pågældende læge har husket at skrive under, har husket at skrive dato på en erklæring. Alle de formelle ting med en erklæring er det, de kigger på. Og det er jo derfor, at manden... Det er derfor, at jeg tabte. Fordi altså, enhver kan fabrikere noget, som lyder troværdigt, du ved, og hvor alle filter er udfyldt. Så derfor er det egentlig omsonst overhovedet at have en retsinstans i det tilfælde her. Men jeg ankede selvfølgelig til landsretten, hvor jeg også tabte. Og der var det lederen af den pågældende klinik på Rigshospitalet, der var min modpart. Og hun har også begået en strafbar handling. Også fordi, at... Og det er der faktisk en paragraf, der hedder, hvis du ved, at en person er dømt for noget, vedkommende ikke har gjort, så har du en forbandet pligt til at meddele myndighederne det. Det gjorde hverken Thorsten eller den efterfølgende i landsretten. De vidste, at de tog fejl, og de sagde ikke noget til det. De gjorde ikke nogen opmærksom på det. Så igen, det er den ene forbrydelse og lovtrædelse efter den anden. Hvor er noget til i dag? Jo. Situationen er fuldstændig uændret. Jeg kan aldrig få min autorisation tilbage, på trods af, at jeg kan bevise, at alt det, som er skrevet nogensinde om mig, at det er forkert. Hvad angår det med psykose og alt det pjat. Det kan jeg ikke, fordi at der ikke er nogen, der er villige til at indrømme, at de tog fejl. Det betyder også, at jeg har, 40 år at se frem til, hvor det kun bliver værre og værre. Det nægter jeg. Og selvom det er rodet, så kan det ikke være anderledes. Så jeg kan ikke bare sidde her uden manuskript eller forberedelse. Og fortælle det fuldstændig stringent, som folk gerne vil have det. Altså, nu er der altså nogen, der er nødt til at gøre noget for at hjælpe mig, og det der er ikke nogen, der har gjort. Men hvorom alting er, jeg vil ikke leve 40 år på den måde her. Og jeg vil ikke leve 40 uger. Jeg vil ikke leve 4 uger til på den måde her. Jeg har ikke bestilt andet end sol på hvidt og dokumentere, at de ting, jeg siger, er korrekte. At Camilla Elvekær, hun begik, og nu jeg kalder det bare justitsmord, i mangel af bedre. At hun begik justitsmord i ond tro. At folk, læger, har svigtet så eklatant, som tilfældet er. At læger, som ved, hvad sandheden er, at de på trods af, at de er forpligtet til det, ikke har sagt noget, at de ikke har reageret på det. Hvor pressen henne, for eksempel? Der er masser af fakta, jeg har fremlagt, som vil fortjene en forsidig historie. Hvor er de henne?
Folk er bedøvende ligeglade, og derfor er jeg nødt til selv at tage affære. Det sker relativt snart, og jeg gider, jeg har ikke lyst til at lide mere. Simpelthen ikke. Jeg har ikke lyst til at leve den uværdige, ydmygende, ufattelig kedsomme tilværelse, som jeg lever på grund af lægefejl. På grund af læger, der har løjet i retten. På grund af Camilla Elvekær, Egil Rostrup, Torsten, Bjørn Jakobsen, Troels Thorsen og så videre og så videre og så videre. Det nægter jeg. Den sidste bøn jeg har, det er at de mennesker, som jo altid har, som jeg altid har haft omkring mig, gode venner, som jeg har set ofte, og jeg har, der er ikke gået en dag, hvor jeg ikke har haft andre mennesker omkring mig, som har set, at jeg er fuldstændig normal. Min bøn er, at de mennesker, de skriver, de skal ikke skrive noget, der ikke passer, de skal bare skrive, hvordan jeg har været, og så skal de sende det til Retslægerådet, de skal sende det til Region Hovedstaden, de skal sende det til Sundhedsstyrelsen, de skal fandme sende det til Yngre Læger og Lægeforeningen, som er de største forrædere, jeg overhovedet kan komme i tanke om. Der vil det fremgå, at der ikke er noget galt med mig. Jeg er ikke utilregnelig, jeg er ganske tilregnelig. Jeg har en særdeles veludviklet dømmekraft, og hvis sådan en som Troels Thorsen ikke er i stand til at forstå, hvad jeg siger, fordi jeg, citat, bruger kanceliagtigt sprog, citat slut, ifølge ham, så skyldes det, at Troels Thorsen er retarderet, og at jeg er normal. Det beror ikke på, at jeg bruger kanceliagtigt sprog. Det beror på, at Troels Thorsen er usædvanligt dum, rent IQ-mæssigt. Jeg lyder meget usympatisk, men når du har, hvis du har tilbragt 4 år i helvede, efter at have spildt 15 år, hårde år, så vil du også være bitter og vred. Og det er jeg også, fordi jeg er et menneske. Okay. Jeg ved godt, at jeg har talt alt for længe i forhold til, hvad folk gider at se på YouTube for eksempel. Men jeg er nødt til også at fortælle om de konkrete løgne, som Camilla Elvekær skrev i sin lægeerklæring. Og jeg er også nødt til at vise dem, og det gør jeg også. Men igen, der er grænser for, hvad jeg kan magte som menneske. Kort fortalt, og det viser jeg senere, jeg skal bare nødt til at censurere lidt først, så andre ikke, andres data, du ved, og så videre, ikke bliver kommet på nettet. Jo, først, jeg skrev Camilla Elvekær det om data, ikke? Altså, at det var en vrangforestilling og et tegn for psykose. Og nu er jeg jo, som du kan se her med dine egne øjne, og endnu højere grad, når jeg disseminerer de her 100 siders rapport, der kan alle se, at hun tog fejl. Det er den ene ting, jeg lige kan huske. Men det var en væsentlig ting. Den anden ting, det er, at hun skrev, at Søren Buus Jensen, en psykiater, havde, så hun havde kontaktet, selvfølgelig uden min viden, og dermed brugt det forskellige lov, men Søren Buus skulle have sagt, at jeg var paranoid psykotisk. Jeg har en e-mail fra selv samme som Buus Jensen, hvor han skriver, at det har han aldrig sagt eller skrevet om mig. Selvfølgelig har han ikke det, kan man så sige. Det var så mig, der lige sagde det. Men det vil sige, at Camilla Elvekær i sin desperation for at få mig indlagt og for at straffe mig for et eller andet åbenbart, hvad ved jeg, så har hun regelret loddet om, hvad andre kolleger så ikke har sagt. Ikke? Og Søren Buus, han er en kapacitet, en man agter, du ved, så hvis han siger noget, så har han stor troværdighed. Så har hun skrevet nogle andre små ting, som er noget fis, og som jeg også skal tilbagevise, og som jeg har tilbagevist. Og som jeg har tilbagevist i retten, både by- og landsret. Men der har man så været ligeglad og ikke taget stilling til det.
Det var omkring hendes erklæring. Se, lige for at afslutte den her del her, som er rodet, det ved jeg. Men sådan er tilværelsen, når man arbejder alene her, og ikke har nogen midler. Jo, det jeg skal sige, det er, hvis nogen betvivler eksistensen af et eller andet, uanset hvad det er, hvordan modbeviser man så det? Det gør man ved at fremvise eksistensen af pågældende whatever. Så hvis hun, Camilla Elvekær, betvivler eksistensen af de data, jeg har berettet om, så er det klart, at så mit eneste våben, så at sige, det er at udsprede præcis det, hun siger, ikke passer. Og det er det, jeg har gjort. Det er logik for burhøns. Hvad skulle jeg ellers gøre? Hun siger, der er ikke nogen data. Jeg siger, jo, der er data. Så er det ord mod ord, indtil den dag, jeg fremlægger data, og det var det, jeg gjorde. Det er derfor, jeg blev frifundet blandt andet i det her. Og jeg har sagt det før, skriv endelig, hvordan jeg har været som person, og send det til de relevante myndigheder. Skriv ikke noget, der ikke passer, bare skriv, hvordan jeg har været. Spred det her, jeg siger, om det er på Twitter, jeg har skrevet noget, eller om det er YouTube-videoer, spred det overalt i verden, så alle kan se, hvordan virkeligheden var, fordi det, jeg præsenterer, det er virkeligheden. Jeg nægter nogensinde at skulle tvinges til at indtage psykofarmaka, og jeg vil hellere dø, end at skulle gøre det. Og det kommer også til at ske, hvis myndighederne ikke besinder sig. I de efterfølgende klip, der vil jeg gå i detaljer omkring de her erklæringer, og så vil jeg også fortælle lidt om hvordan det er at leve i den type fattigdom, jeg levede i, hvor for eksempel her to gange i sidste måned, jeg lige nøjagtigt lykkedes mig at afværge foden, fordi jeg ikke har råd til at betale for sidste kontaktlinse kontingent. For eksempel. Jeg havde håbet, at jeg kunne gøre det mere stringent og så videre, den her optagelse, men det er, som det er. Og det vigtigste er, at det eksisterer. Jeg slutter af herfra. Og det sidste, jeg så kommer til at fremlægge og diktere i dag, det bliver væsentligt kortere. Og det omhandler to tilsyneladende læger og deres udsagn på internettet.